Hej så, velkommen til. I dag der er vi ved Bovbjerg Fyr. Jeg havde Michael med i dag. Det var første tur for ham i år, så det var selvfølgelig lidt spændende. Vi tog tidligt ud. Vi var allerede herude var 4:30. Og der skete ikke noget som helst. Vejret er ellers super lækkert og fralandsvind og stille og roligt og klart vand, men ingen fisk. Så kom vi lidt op på dagen, og mon så ikke der skete lidt, heldigvis. Ja tak. Makrel på fluen. Op. Endelig skete der lidt. Det har været en lang ventetid i dag. Vi har ventet 5 timer på ligesom at se overhovedet en fisk. Og til sidst så fandt vi dem endelig. Jaget som en og i overfladen, så der var masser af aktivitet. Og i dag fik vi både prøvet med makrelforfang, store blink, vi fik UL-stangen og endelig også selvfølgelig fluestangen. De tog simpelthen bare alt. Så igen, hvis I er i tvivl om, hvad I skal bruge. Altså sølvblink har været helt fantastisk både i dag, og i dag har vi faktisk også testet med kobber. Bare lige for at prøve, men der var lidt små nap på, men ikke noget sådan rigtig fast, så sølven har helt klart vundet. Prøv det af, og ellers se med her. Så en sulten makrel 50 grams. Ja. Slap af. Fedt, mand.
mand. Sådan, og så på ophænget, mand. Sådan. Den der krog der, den var efter lang ventetid. Så er der til aftensmad i aften. Masser af filéer. Nu er det bare op ad den trap der igen. Så er turen hjem. Det var op ad bakken. Og nu må de fedes ved. Ikke også, Michael? Jo.